Hej og velkommen til endnu en video. Jeg hedder Maria. I dag skal vi lave Nutella-slim. Simpelthen fordi det er tredje søndag i advent, og så plejer vi at lave en lille sjov video. Jeg håber I kan lide videoen, og hvis I kan, så ved I hvad I skal gøre. Tryk på like-knappen, og glem ikke at subscribe til kanalen. Det I skal bruge er en skål. Så skal I bruge natron. Og så skal I bruge kontaktlinsevæske. Så skal I bruge en ske. Og så skal I bruge gennemsigtig lim. I kan også bruge hvid, men jeg synes det bliver pænest med en gennemsigtig. Og så skal I bruge brun akrylmaling. Og så skal I bruge et lille Nutella-glas. Jeg har købt det her i normal, og det kostede 9 kroner. Jeg har selvfølgelig så tømt det. Og jeg vælger at tage halvdelen af den her limbøtte, fordi jeg skal ikke bruge særlig meget, fordi glasset er ikke særlig stort. Så det er cirka 50 ml. Og så godt med farve i. Og det her med natronet, lad være med at kommentere, at jeg bruger for meget eller for lidt. Brug hvad I vil, men jeg bruger sådan en lille knivspids, hvad der kan være mellem mine fingre. Så I behøver ikke skrive, at jeg bruger for meget eller for lidt. Jeg bruger det, jeg vil bruge. Og så tager I en halv teskefuld kontaktlinsevæske. Den her slim vil jeg faktisk gerne have af en lille smule slimet, fordi at jeg gerne vil have det sådan en klassisk slim, man har i glasset, og man så trykker på nede i glasset. Jeg ved ikke engang, hvad man kalder det. Skriv det gerne ned i kommentarfeltet, hvad I plejer at kalde den slags slim. Og I bliver simpelthen bare ved med at blande, og I selvfølgelig bare putter så meget kontaktlinsevæske I ved. I slimen. Det er helt op til jer. Det er jer, der bestemmer, hvordan I vil have jeres slim. Jeg vælger simpelthen bare at putte noget kontaktlinsevæske på mine fingre. Og husk at vaske jeres hænder. Put lidt håndcreme på bagefter på jeres hænder, så er det altså bare helt okay. Men I kan godt se, at den er ret slimet, og den er ret klistret. Men jeg bliver bare ved med at lege med den og blande den, og så burde det kunne blive den rigtige konsistens. Og nu er det simpelthen bare at fylde noget slim ned i Nutella-glasset, og det er nok en meget klistret affære. Men det var sådan set bare det. Jeg håber, I kunne lide videoen, og rigtig, rigtig glædelig jul, og vi ses igen til næste video. Husk at huske lydene her sidst i videoen. Vi ses!